Jeg spørger, vi får en sejr her i dag. Hvordan var det? Jamen, det er jo altid rart at vinde. Det bliver man sgu aldrig træt af. Og en god kamp, god kamp for tilskuerne. Masser af chancer og masser af gas på den. Så det var dejligt at vinde den. Vi har i hvert fald bygget sådan en rigtig godt, en rigtig god stemning her på stadion og en god bane her. Hvordan er det som spiller? Jamen, det er jo fantastisk at mærke den opbakning, der er fra hele byen. Og jamen, også et dejligt intimt stadion, hvor du virkelig kan mærke, at tilskuerne støtter ind. Så det betyder rigtig meget for os. Hvad betyder det for vores hold, at nu er der pause igen? Ja, altså, det er jo sådan lidt... det er jo fint nok at få en lille pause, men vi kører jo godt på det i øjeblikket, så vi kunne da godt have brugt en kamp mere, men det er fint nok.